goddag og velkommen til Wine Factory Video. Her en sidste gang fra Vietnam af. Det er vores sidste aften her i Vietnam. Og vi er lige kommet tilbage til Hanoi fra en, hvad skal man kalde det, en lidt turbulent tur til det pragtfulde Halong Bay. Men virkelig, virkelig flugt. Smukt derude, smuk natur, smukke omgivelser. Men vietnameserne derude, de er simpelthen, jeg tror, de har en konkurrence om, hvem der kan behandle turisterne værst. Sådan føler man det som turist. Det er ikke særlig behageligt at være derude. Der er ikke nogen, der smiler. Der er ikke noget, der er ikke god stemning. Der er negative vibrationer og dårlig stemning over det hele. Så her vores sidste dag i Vietnam skal vi ligesom have en positiv oplevelse. Og derfor har vi valgt først at få en ordentlig australsk steak her på My Way Steakhouse. Og nu er vi hoppet på deres vin-cigarbar, hvor vi sidder lige nu og ser Manchester United mod Chelsea. Charity Shield, 1-0 til United ved pausen. Det kører bare. Stemningen er helt i top. Og som vi så i introen, så har vi en lille cigar, vi hygger os lidt med. Det er ikke noget, det er ikke nogen store kubaner eller noget, det er, hvad vi lige kunne finde. Villinger, jeg ved ikke engang, hvor det er fra eller noget, det var, hvad de kunne tilbyde os. Men det er lækkert at sidde og hygge sig med noget cigar. Og til det, der er der selvfølgelig også lidt vin i dag. Og nu har vi haft et pausen, hvor det handler om Vietnam, det handler om Myanmar. Og det gad vi ikke i dag, derfor har vi forkælet os selv lidt og købt noget Pinot Noir. Måske ikke den bedste kombo til en cigar, men det var hvad jeg havde lyst til. Og denne gang er det fra Chile af, det er længe siden jeg har fået Pinot Noir fra Chile. 2008, Montes Limited Edition hedder huset. Og det er nede for Curicó Valley i Chile. Og hvis man dufter til det, så er den her friske, lækre Pinot Noir duft. Lidt jordbær, lidt røde bær. Og det er sådan en meget elegant, frisk duft. Man kan godt dufte det oversøget, man kan godt dufte det ny verden. Det er ikke sådan begonje Pinot Noir, der er mere frugt og lidt mere solmoden i duften. Denne smagen er det her virkelig af sådan tætte, solmodende bær. Både nogle røde bær, rimelig kraftigt faktisk i smagen, men også masser af fin elegant jordbær. Og så ja, cigarduft er her overalt lige nu, så det kan godt være svært sådan at skille mellem de helt konkrete smagsnoter af sådan en forholdsvis spinkel Pinot Noir. Men jeg sad og fik et glas her, inden vi tændte cigarerne, og jeg synes faktisk, det var overraskende utroligt positivt, og det var et rigtig lækkert glas. Montes Pinot Noir. Aldrig set det derhjemme før, men det smager altså dejligt. Det er hvad vi hygger os med her sidste dag i Vietnam, inden turen går til Thailand i morgen, og så hjem til Danmark. Så skål! Tak for det her.